Jeg hedder Rasmus, jeg er instruktør for Gummi-T. Jeg hedder Gunnar, og jeg er scenograf på Gummi-T. Jamen, Gummi-T handler jo om Gummi-Tarzan, som man ser her. Den lille Ivan Olsen. Den handler om, hvordan han fik navnet Gummi-Tarzan, og den handler om den dag, han blev bedst til alting i hele verden. Gummi-Tarzan, Ivan Olsen, har jo nogle problemer. Blandt andet så bliver han mobbet. Stærkt mobbet af bøllerne her. Af Kim. Over bøllen, den seje pige i klassen. Nå, lille Ivan. Har du skidt i bukserne, hva'? Og ikke mindst af sin egen far. Som er overmobberen. Nærmest. Af alle. Ja, simpelthen. Så har han en pige, Lotte, som faktisk gerne vil være kæreste med ham, men han tør ikke at være kæreste med Lotte. Indtil den dag, hvor han møder heksen, mm-hmm. Som ser sådan her ud, som er simpelthen spyttet ud af en Ole Lund Kirkegaard tegning. Hun er hans hjælper. Mm. Hun er det hende, der forløser ham og giver ham alle de der superkræfter, så han kan tæve dem alle sammen. Så får han lov til, den gode Ivan Olsen, at forløse sin fars store drøm. Faren udnytter Ivans nye fantastiske evner til at blive coach for hele verden. Han opfinder begrebet Tarzan Coach, og de tager på en stor turné verden over, og bliver enormt succesfulde og rige, indtil de kan komme hjem til landsbyen, hvor faren så kan få hævn over sin egen mobber. Så er det så, at faren tvinger Ivan til at gøre nogle ting, han faktisk ikke har lyst til. Og det får Ivan til at sætte en stopper for det hele. Og han får fat i heksen, og han mister sine superkræfter, og han får Lotte. Til gengæld, at han kommer hen til hende og siger, at nu er jeg altså ikke sådan en stor idiot længere. Nu er jeg mig selv. Og så får de hinanden. Hvis ikke det var fordi, at Lotte og alle, og smarte Karsten, og faktisk også nogle af bøllerne og de andre børn i skolen, pludselig vælger at stå op for Gummi-Tarzan i skolegården, da han skal til at blive mobbet. Og det er jo det, der er vores ligesom ekstra tilførelse til den her historie. Hun siger, hvis Ivan skal have buksevand, så skal jeg også have buksevand, og så er jeg også Gummi-Tarzan.